Hej, jeg hedder Helle Bernstrup Hydeskov. Jeg er en af dyrlægerne, der har været en del af Pacific Partnership 2012. Det er en humanitær mission, som dækker hele Sydøstasien. Og der er militære dyrlæger ombord, såvel som civile. Og jeg har været lederen for alle de civile dyrlæger og veterinærsygeplejersker. Vi har arbejdet i 4 lande. Og mit bedste minde er at undervise de lokale dyrlæger i de forskellige lande i kirurgi, så de selv kan foretage kastrationer og sterilisationer nu.